Husk at du også skal få et shoutout i slutningen af den her video, men lad os så komme i gang. Nummer 10. Dybt under Paris ligger nogle enorme katakomber, altså lange underjordiske gange med gravkamre i, hvor der ligger millioner af rester af døde mennesker. Mange folk mener, at katakomberne er forbandede, og regeringen i Paris har også gjort det forbudt at tage derned. Alle indgangene er blevet spærret, men alligevel havde personen i den her video fundet en vej ind. Personen filmer alle mulige uhyggelige ting, der sker dernede. Han finder mystiske symboler og mennesker tegnet på væggen, og nogle gange rum fyldt med menneskeknogler. I slutningen af videoen begynder manden, der filmer, pludselig at gå i panik og begynder at sætte tempoet op. Han taber kameraet på jorden og løber væk i rædsel. Han stødte på et eller andet, der skræmte ham rigtig meget. Det værste er, at katakomberne er over 600 km lange, og det er nærmest umuligt at finde ud igen. Angående manden fra videoen,